Hallo folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som lader Mr. Forsing. Boop fucking boop. Nu går vi i gang. Brian og Molle fik en idé. En ret god idé. Du som ser er kommet til at kende dem godt over de sidste par år på YouTube, hvor de hedder Brian from Denmark og Mr. Forsing. Men, hvor godt kender du dem egentlig? Den her serie er lavet som projekt for at lade jer lære dem at kende en lille smule bedre. Jeg sidder med en ufattelig stor stolthed, en stor sejr, og det er simpelthen, at Brian og Jais og Christian Drastrups serie dengang, den simpelthen fået en nominering til Guldtuben. Det første prisuddelingsshow i dansk YouTubes historie, og så noget, jeg har været med til at skabe, det har fået en nominering, det er så stor en sejr for mig. Det er helt vildt. Men jeg ved også godt, at hvis det var noget, jeg havde lavet alene, så var det nok ikke noget så langt. Det er Brians måde at være på, der har gjort, at han når ud til så mange, som han gør. Det er Christian Drastrups perfektionisme, der simpelthen har gjort dengang til det, som I simpelthen har valgt, at der skulle være nomineret til den her pris. Jeg er virkelig utrolig stolt af det her projekt. Jeg elsker den måde, vi har bevist på, hvordan en collab den skulle fungere. Og også som Christian Drastrup for eksempel, han er jo ikke sådan direkte med i det, men det er altså ham, der laver det helt om bagved. Den måde, vi prøver at få trafik imellem vores tre kanaler, er jeg utrolig glad for. Den måde, det er blevet gået, eller det er gjort. Jeg er i hvert fald, når det er sådan, at vi uploadede dengang videoer, så har jeg simpelthen mærket en lille boost på min kanal, takket være Brian selvfølgelig, fordi han når så langt ud, som han gør. Og jeg er sikker på, at Christian Drastrup, han kan sige det samme. Også den måde, som vi har valgt at lave collaben på, altså det historien bag dengang, det var simpelthen, at Brian og jeg, vi var på vej hjem fra MPF 14, hed det vist dengang. Og det var sådan set, det var meget hyggeligt, men så kørte vi så en lille bagvej i Skive omegn, og så begyndte Brian at bare fortælle de her historier. Hvordan en lille rod han var. Nogle af dem har jeg faktisk hørt i serien. Men så var det så, at jeg tænkte, det ville ikke være fedt indtaget at lave sådan en serie. Men det var sikkert mere end sådan maks 5 minutter, hvor man står et sted og så fortæller om det. Og så var møllen ellers i gang. Vi begge to, vi var med i Maze dengang. Så vi tænkte lidt over, hvad kunne det være noget, man kunne på Maze eller noget? Nok mest vores ting, men Vi valgte så at drage Maze ind over det, og tog fat i den kreative direktør, Holger, og fik rigtig meget sparring med ham. Og takket være også ham, der er det simpelthen blevet til det show, eller den serie, som det er i dag. Vi skal have lavet noget meget mere, men stadigvæk, det kræver tid at lave. Den første omgang, dengang vi lavede, det var 10 episoder. Det var 5 historier for mig af, og det var 5 for Brian af. Og vi brugte faktisk en dag hver til at køre rundt til de her locations, og så ellers bare sidde og fortælle. Og så tør jeg ikke at sige, hvor meget Christian Drastrup han så har brugt på redigering. Men bare en dag til 5 episoder, det kan jeg godt se, det er meget at bruge. Især når man har arbejde ved siden af, man har en, der arbejder om natten, man har en, der arbejder om dagen og så videre, så videre. Det var virkelig, virkelig svært, men jeg er i hvert fald glad for, at vi kunne rive 2 dage ud her til at lave det her, som vi ser i dag. Så når det er sådan, at du går ind på guldtuben.dk, og den allerførste, du skal stemme på, så vil jeg virkelig håbe, at du vælger at sætte et lille flueben ved mig, Brian og Christian Drastrups projekt, fordi vi er utrolig glade for det, og jeg vil sige, at jeg er stolt af at kunne kalde det for en collab, og jeg så virkelig gerne, den vandt en pris. Men med det sagt, I har allerede gjort mig så fucking glad for bare for en nominering. Og jeg glæder mig til at give den gas den aften med at simpelthen at hylde dansk YouTube i særdeleshed. Altså, det er så fedt sådan nogle events der, at vi sammen om noget kan fejre, at vi laver noget godt content, og det er på vej fremad. Det er så fedt, og jeg er så glad for at være en del af det. Så i hvert fald, jeg vil sige tusind tak, fordi du så med, og jeg håber, at du ser med. Også når det er sådan, vi laver noget mere dengang, fordi med den nominering her, det giver mig endnu mere blod på tanden til at lave mere. Indtil næste gang, folkens.